Nogle gange så kan det føles meget håbløst at lave kunst, når man egentlig tænker, at man burde lave aktivisme eller dedikere sit liv til politik eller til at forske i et eller andet klimaagtigt, eller alle de her sådan andre ting, så man kan få sådan en følelse af, sådan, er det ikke vigtigere? Prøvedage er en forestilling og udstilling, som handler om nogle praktikanter, der går og rydder op på et lager på et teater, efter der har været en brand. Og helt konkret så tager historien inspiration fra dengang bibliotekssalen i Rundetårn var værksted for scenografen Carl Lund. Umiddelbart det, der inspirerede mig, var mest at se de her rum, altså se bibliotekssalen i et nyt lys og forstå den her anden funktion, den havde haft. Da jeg så begyndte at researche mere på Carl Lund, så fandt jeg ud af, at jeg måske ikke var så interesseret i ham som scenograf. Men jeg synes, der var noget spændende i at gå i dialog med den her historie, som der fandtes inde i rummet, og se, om jeg alligevel kunne prøve at skabe nogle nye fortællinger ud fra de her sådan fragmenter, som jeg fandt af scenografien. Titlen Prøvedage valgte jeg, fordi jeg har altid været meget sådan optaget af øvesituationer i teater. Det her sted i øverummet, hvor man ikke er helt klar, man er ikke helt færdig med sin forestilling endnu, og derfor så bliver man nødt til at spille lidt med, når en anden person forestiller sig, at et stykke tape af en sump eller et glas, man holder i hånden, kan være et sværd. Og det synes jeg sådan siger ret meget, både om kunst, men også om grundlæggende sådan menneskelig kommunikation. Den måde, vi hele tiden bliver nødt til at få andre til at spille med på den fiktion, som er os, og på alle de manuskripter, som vi hele tiden spiller. Jeg vil have gode og onde mennesker, og jeg vil skille mig af med den ene halvdel. Så er det også 3 karakterer i forestillingen, som meget prøver at finde ud af, hvad de skal med deres liv. Jeg har ombestemt mig. Så der er også en prøven sig frem der. Fuck kompleksitet. Det var sådan lidt en idé, om jeg havde lyst til at lege med noget, der sådan på en måde er sådan et billede på scenografi. Altså, jeg har ikke sådan genskabt objekterne, og jeg har også digtet lidt videre. Det er jo heller ikke, fordi de ligner noget, der faktisk er brændt ned. Igen er det sådan en gestus. Og på samme måde er det også i det her rum, og også i forestillingen, er der sådan en drømmeagtig kvalitet. Ja, det er ikke en ægte scenografi, det er heller ikke sådan et ægte lager, det skal ligne en til en. Jeg er interesseret i det der med at pege på et rum. Igen tilbage til den her idé om teateret også, og øverummet også som et sted, hvor man bliver nødt til at lege med. Alle mine projekter handler ofte om en eller anden form for arbejde. Praktikantkaraktererne er også dem her, der lidt hele tiden er fanget i sådan en prekær position af, at de ikke har fået jobbet endnu. Hey, altså de kunne lige så godt have ringet til nogen, jeg ved det ikke, rengøringsfolk eller sådan noget. Der er noget ved praktikantrollen, som også er meget symptomatisk for kunstverdenen. Vi har ligesom skabt den her sådan kunstige økonomi, hvor der er en hel masse folk, der arbejder gratis. Fordi det er jo det, de brænder for. Og når man så ovenikøbet har de usikre arbejdsforhold, men også at dem, der hele tiden skal lægge den ekstra energi i at kæmpe de her politiske kampe og i kæmpe mod det her system, så er det ligesom sådan en dobbelt kamp, der kan være lidt svær. Det er derfor, at praktikanterne er så trætte, som I også vil se i forestillingen. Man kan også sige, at alle kasserne ligesom er systemer, vi har bygget op, og fortællinger, vi har bygget op, som de bøvler med, de her praktikanter, at prøve at finde rundt i. Og det er derfor, de får lidt lyst til at bare sige, lad os starte forfra, selvom det selvfølgelig ikke er muligt. Motivet omkring den her brand blev jeg interesseret i, fordi jeg var interesseret i muligheden af nogle gange, når nogle ting går i stykker, at der er en mulighed for at bygge noget nyt op. Det er jo selvfølgelig en tragedie, når noget brænder, men jeg prøver at vende det lidt om. Så der er både noget sorgfuldt og håbefuldt i projektet på den måde. Jeg håber, at publikum går fra forestillingen og udstillingen både vrede og håbefulde og sorgfulde. Og jeg håber, de ligesom vil være med til at fortælle videre på nogle af de her historier. Jeg tror virkelig, vi har brug for nogle nye fortællinger og for et nyt sprog.
Og jeg tror, at kunsten kan være noget af det, der kan forberede os til handling. At kunsten ikke er handlingen i sig selv. At kunsten tit er nyttesløs i de her større politiske strukturer. Men det er meget det, som prøvedag også handler om. Sådan, hvordan bliver vi klar? Hvordan bliver vi ved? Hvordan bevarer vi vores menneskelighed i den her verden? Og det er det, som nogle af de her praktikanter prøver at finde rundt i.